Arabiske, kultløse hængste. Rejsen? Hey! Araberspringene kommer senere. Alt sammen præsenteret her af Diana Bennevej.
ungarske stat til at kunne sige Budapest, Budi og Susanne. Zalewski. Det er, hvad vi i dag forstår ved total beherskelse af balance, styrke og elegance. Præsenteret af de to Zalewski fra Schweiz, Linda van Gool.
Robin, Paulin, Santa Monte, Leipzig, Heyman Hart, in Bergen, Ausrufung, for deine Prestation, Super Trampolin, Paul, Kasko. Heute Publikum, mine damer og herrer, Jana og jeg siger på hele familiens vegne, tak fordi I kom. Vi håber, vi har opfyldt forventningerne om et par festlige og et par fornøjelige timer, sådan så vi til alle sammen kan sige på gensyn til cirkusbygningens 100 års jubilæum til næste år. Tak for i aften.